Hej, vi vil snakke lidt om hjernen og depression. Jeg vil starte med lige først at redegøre for hjernens grundlæggende opbygning med fokus på de områder, der har betydning for hukommelse, stress og humør. De områder, der er rigtig centrale her, det er amygdala, som sidder lige her, hippocampus, der sidder lige bagved, og så cortex, som udgøres af hele det her område. I amygdala og hippocampus, der foregår korttidshukommelsen. Korttidshukommelsen, det er evnen til at huske f.eks. adresser længe nok til at skrive dem ned på et stykke papir. Korttidshukommelsen, den er umiddelbart tilgængelig og forsvinder igen, hvis der skal huskes noget nyt. I forbindelse med korttidshukommelsen, der sker der altså ingen vedvarende ændring i hjernens nervebaner. I cortex, der lagres langtidshukommelsen. Langtidshukommelsen, det er evnen til at gemme og opbevare episoder, der er oplevet for dage, måneder og år siden. Det lagrede, det er ikke umiddelbart tilgængeligt, men kan først hentes frem efter nøje undersøgelse. Informationen, der er startet som korttidshukommelse, kan sagtens blive langtidshukommelse. Den proces, der flytter disse informationer, den kaldes konsolidering, og den flytter f.eks. adgangskoder og adresser fra kort over til langtidshukommelsen. Denne konsolidering foregår over timer for at være fuldt etableret. Hukommelse, indlæring og lagring må altså skyldes en række biokemiske processer, som foregår i nervecellerne i hjernen. Et andet centralt område i hjernen, det er hjernens det limbiske system, eller hjernens belønningssystem. Det består af hypotalamus, som er lige her, og så igen hippocampus og amygdala. Hjernens belønningssystem, den sørger for at belønne fysiske og emotionelle behov med lystfølelse, og stresspåvirkning, det påvirker også belønningssystemet til en vis grad. Selvom det er svært at tro, er der altså en forbindelse mellem den følelse, man får i kroppen, når man er påvirket af stress, og den følelse, man får ved belønning. Men det kommer vi tilbage til senere. Stresssystemet, det kaldes også HPA-aksen. Det består af hypotalamus, som er, som er den gule, hypofysen, som er den lille orange lige nedenunder, og så binyrerne. Det, der kaldes HPA-aksen. HPA-aksen, det er et stresssystem, som sætter kroppen i gang til at håndtere stresspåvirkninger ved at producere og frigive hormonerne adrenalin, noradrenalin og kortisol. Ved stresspåvirkning så frigives der et releasing hormon, som hedder RH. Det frigives fra hypotalamus, og det føres direkte med blodbanen ned til hypofysen, hvor det stimulerer hypofysens forlap til afgivelse af ACTH, som også er et hormon. ACTH det fører så videre til binyrbakken, hvor der så frigives hormonet kortisol. Samtidig aktiveres de nervebaner, som forbinder hypotalamus og det limbiske system, samt hypotalamus og hjernestammen. De nervebaner, som er mest aktive ved påvirkning af stress, er dopaminbanerne og i det limbiske system. Nervebanen de går fra hjernestammen til det limbiske system. Her spiller også transmitterstoffet dopamin en væsentlig rolle, som nemlig frigives ved belønning. Stresspåvirkning det resulterer også i en større frigivelse af dopamin i det limbiske system, og her ses altså forbindelsen mellem følelsen af stress og følelsen af belønning. Ved frigivelse af dopamin, der reduceres smerte også. Når stresspåvirkningen den så er overstået, så standser udskillelsen af adrenalin, og koncentrationen i blodet det falder hurtigt, fordi leveren nedbryder adrenalinet enzymatisk. ACTH-produktionen den nedreguleres også af en mekanisme, der hedder negativ feedback. Negativ feedback det er en mekanisme, der holder et produktionsniveau konstant, når kroppen finder ud af, at der er for meget af et stof. Så er der ligesom en kædereaktion, der går i gang. Nu vil jeg lige kort redegøre for nervecellen og nerveimpulsen. Nervecellen, det er det, der bygger hele nervesystemet op. Det er bygget af mange tusinde nerveceller. Der skelnes mellem to forskellige hovedtyper af celler, nerveceller og støtteceller, eller gliaceller. Nervecellerne de sørger for at modtage og afsende informationer og styre en række forskellige processer i kroppen. Støttecellerne de regulerer koncentrationen af nærings- og affaldsstoffer i selve nervesystemet, og de bekæmper også infektioner. De er altså nervesystemets beskyttere. Nerveimpulsen det er en kortvarig spændingsændring, men det kommer vi lige tilbage til senere. Her er en nervecelle, og alle nerveceller de er bygget op af de samme del som andre celler. Det, der gør nerveceller specielle, det er deres mange lange udløbere, som udspringer fra cellekroppen, som kaldes soma. Det er den, vi ser lige her. Der findes to typer udløbere, dendritter og aksoner. Hver nervecelle indeholder flere dendritter, som fører nerveimpulser ind til cellekroppen, og et akson, som fører nerveimpulser væk fra kroppen. De yderste forgreninger, det er altså dendritterne, man ser her, og så, som er mange af dem her, og så det ene akson. De yderste forgreninger i aksonet ender i en eller flere endeterminaler, som vi ses lige her. Her er nervecellen i tæt kontakt med andre nerveceller. En synapse det er området, hvor to nerveceller er i kontakt med hinanden. Synapserne dannes mellem endeterminalerne på den præsynaptiske eller afgivende nervecelles akson, lige her,
eller på den postsynaptiske, som hedder den modtagende nervecelles dendrit eller somaområde, som er et eksempel på lige her. Myelin-skider, det er det man ser lige her. Der er 3 af dem, og man ser også et tværsnit af den her. De er lavet af støtteceller, som hovedsageligt består af fedt, og deres opgave er at hindre de enkelte celler i at lave en kortslutning, fordi de ligger for tæt op ad hinanden. Og samtidig gør det muligt for nervecellen at sende nerveimpulser hurtigt. Grunden til, at dette kan ske hurtigere, det er, at impulsen slipper for at depolarisere. Den er ligesom beskyttet, så den kan bare springe helt det her stykke over, og så bliver den nødt til at depolarisere her, de randviske indsnøringer. De randviske indsnøringer, det er området mellem 2 myelin-skider, og her sker depolarisering altså. Cellemembranen, den er med til at bestemme de elektriske forhold i nervecellen. Det skaber en barriere mellem nervecellens indre og ydre miljø, og det er derfor muligt at etablere koncentrationsforskel mellem de enkelte ioner ude og inde. Det kan altså også ses på dette billede, at der er en koncentrationsforskel. Når en nerve sender signalet videre til den næste, gør den det ved at frigive en kortvarig elektrisk impuls i nerve- og muskelcellers membraner. Dette er hjernens primære signalmekanisme og kaldes en nerveimpuls, eller også aktionspotentialet. Aktionspotentialet den bliver etableret i triggerområdet, som findes lige her, via aksonet, og hvor cellekroppen mødes. Herfra spredes den via de randviske indsnøringer. Så lige kigger på det her billede, det er sådan ligesom forløbet af en nerveimpuls. En nervecelle den er i stand til at sende informationer over en afstand på 1 meter ved hjælp af de her nerveimpulser. Her ved etteren, der er nervecellen i hvile, cellens indre den er negativt i forhold til den ydre side. Så det kan man altså se her også. Denne spændingsforskel den findes altså mellem membranens 2 sider. Nervecellen den er polariseret, men vil gerne skabe ligevægt via diffusion mellem den her spændingsforskel. Så der sker altså en bevægelse fra stof fra høj koncentration til lav koncentration. Så her, når kurven den begynder at stige, så sker der en depolarisering. Det betyder altså, at impulsen starter, og cellens indre bliver mere positiv end dens ydre. Dette sker, fordi natriumkanalerne åbner sig, og natriumionerne strømmer ind i cellen for at udligne forskellen. Så der sker altså en depolarisering. Så er det sket heroppe, og så kan man se, at cellen er blevet mere positiv. Så ved 3'eren så genetableres forholdene ved, at cellens indre igen bliver mere negativ end dens ydre. Det sker, når kaliumkanalen åbnes strakt efter, så kaliumioner kan strømme ud af cellen, og spændingsforskellen den bliver altså repolariseret. Så her ved 4'eren, der kommer man tilbage til udgangspunktet, og en rigtig negativ indre og positivt ydre. Og den høje koncentration af natriumioner udenfor, og den lave koncentration af kaliumioner altså inde i cellen. De 2 ioner de bytter altså plads gennem den her proces, gennem membranen. Denne konstante ladningsændring og udveksling mellem natrium- og kaliumioner, den skaber nerveimpulsen, som vandrer langs de randviske indsnævringer. Når nerveimpulsen den er vandret på den måde langs de randviske indsnævringer, så kommer en til synapsen, som vi ser et billede af her. Her foregår en anden proces, nemlig synapsetransmissionen. Det sker ved, at kalium det strømmer ind for omgivelserne. Det sætter sig på receptorerne hernede på en anden nervecelle, og i gang sætter en nerveimpuls, som fortsætter gennem den næste nervecelle, og gentager både den proces, jeg lige snakkede om med aktionspotentialeprocessen, og så når den når ned til den næste synapse, så bliver hele den her proces igen gentaget. Vi har altså før hørt om, at der er ligesom en kobling mellem hukommelsesstress og depression, for det sker meget i samme område af hjernen. Amygdala og hippocampus, de er altså begge to forbundet med hukommelse, og der er en tæt forbindelse mellem de 3 sindstilstande at huske noget, at være stresset og være depressiv, da de alle sammen styres af samme center, nemlig hippocampus. Meget tyder på, at serotoninkoncentrationen i hjernen det skal ses i sammenhæng med regulering af stresshormonet kortisol. Serotonin det er et neurotransmitterstof, og det er et stof, som overfører signaler mellem nerveceller. Serotonin forbindes med udviklingen af depression, og her ses altså en forbindelse mellem depression og sådan og det at huske noget og det at være stresset. Jo mere stresset du er, jo mere kortisol udskilles der. Jo mere kortisol kroppen indeholder, jo længere tid, jo mere tager hjernen altså skade. Det der sker med hjernen, når man er stresset i længere vej tid, altså en kronisk stress, det er faktisk, at den skrumper. Adrenalin, det er forbundet med kortvarig stress, da det har en kort levetid i kroppen. Det er det stress, som man føler, man er lidt presset i nogle uger, men det er altså den positive stress, som får en til at arbejde hurtigere og ligesom skaber noget gang i tilværelsen. Kortisol, det dannes også ved kortvarig stress, men har en længere levetid i kroppen. Det er det stresshormon, det ses også ved kronisk stress eller langvarig stress, og det udskilles af binyrerne. Der er det altså ikke,
Hvis man ikke får fjernet sit kortisolniveau eller får det stabiliseret, så bliver det altså til den her kroniske stress. Mængden af kortisol i kroppen, det kan måles ved en spytprøve eller en blodprøve, og det kan være en af målingerne til at bestemme, om en person lider af stress. Signalstoffet serotonin, det findes altså også i belønningssystemet, og direkte forbundet med følelsen af glæde. Jo mindre serotonin, jo mindre glad er du. Så serotonin og udviklingen af depression, det har både en rolle i udviklingen af depression og i belønningssystemet. Rusmidlet ecstasy, det booster den her serotoninproduktion i kroppen. Men når man så ikke tager det stof mere, så vil man opleve, at kroppens egen serotoninmængde altså ikke er nok, og det resulterer i en down-følelse. Ecstasy, det har så den samme effekt som antidepressiv medicin. Man vil gerne forsøge at booste serotoninmængden i hjernen, så man får den her glade følelse i kroppen, men ligesom ecstasy, så kan antidepressiv medicin også medføre en vis afhængighed af den kunstigt skabte glædesfølelse, man får i kroppen. Behandling af depression kommer til udtryk i de mange bivirkninger. Ved opstartsfasen af antidepressiv medicin vil den depressive patient have ekstra stor risiko for at øge tendensen til selvmordstanker eller en depressiv tilstand. Heraf vil der kunne komme vredesudbrud og aggressionsproblemer. Hvis man ophører brat med behandlingen af medicinen uden en såkaldt udtoning, vil der opstå ophørssymptomer. Det her vil fremgå i kroppen, at kroppen ligesom er blevet afhængig af det her præparat, og derfor vil der både komme fysisk og psykisk ubehag, fordi at hjernen skal omstille sig til en helt ny situation. Altså er det sagt, at alt det, der virker, også har bivirkninger. Det er at koordinere medicinforløbet med samtaleterapi og motion. Fordi det netop er den del af processen, der skal få patienten til at bearbejde årsagen til depressionen. Altså medicinen kan ikke gøre det hele, eller skrabe hele depressionen væk fra patienten. Det skal kun være med til at dulme den tunge tilstand. Behandling af depression kommer til udtryk i de mange bivirkninger. Eksempelvis ved opstartsfasen af antidepressiv medicin vil patienten som regel opleve ekstra stor risiko for øget depressiv tilstand eller tendens til selvmordstanker, vredesudbrud eller aggressionsproblemer. Hvis man ophører med behandlingen af medicin uden en udtoning, vil der opstå ophørssymptomer. Dette vil fremgå i kroppen, både fysisk ubehag og psykisk ubehag, fordi at hjernen skal omstille sig til en helt ny situation.